Det ser godt ud. Er det en speciel dag i dag? Har jeg glemt noget? Nej, men der er noget, vi lige skal snakke om. Sæt dig ned og spis, inden maden bliver kold. Der er 2 ting, jeg gerne vil sige. For det første, så er jeg gravid. Er det rigtigt, skat? Jamen, det var da helt vidunderligt. For det andet, så kom jeg tidligere hjem fra arbejde i dag. Og jeg fandt din ekskæreste i vores seng. Vi havde en meget alvorlig samtale, og vi blev enige om, at I to ikke skal ses igen. Men bare rolig, jeg har tilgivet dig. Nu skal vi kun tænke på vores fremtid, og hvad der er bedst for os tre. Er det kylling, eller hvad er det for? Nej, det var bare noget, jeg fandt i fryseren. Det smager skønt. Vi havde selv.